Jeg har om bjergdannelse og opsplitning af kontinenter, og jeg vil starte med at sige, at det er en vældig relevant problemstilling, da altså, det sker hele tiden. Det er altid sket i al den tid jorden har eksisteret, har der været bjergdannelse, og kontinenterne har bevæget sig. Og derudover så er der noget nysgerrighed over, hvordan har verden set ud altså før i tiden, og hvordan vil den komme til at se ud i fremtiden. Og man kan jo kun gætte, man ved det ikke rigtigt, men man er ret sikker på, at der har været et stort superkontinent kaldet Pangea. Man vil gerne vide, hvordan vil verden se ud om 100 milliarder år, og hvordan vil verden se ud om 200 milliarder år. Så altså det er et stort spørgsmål. Man vil også gerne vide, hvordan kommer verden, altså hvordan skal verden ud i gamle dage, og vil der igen blive det her store superkontinent? Vil der komme et Pangea igen i fremtiden? Og selvfølgelig dannelsen af bjerge er også altid meget spændende. Det vil man også gerne vide noget mere om, hvordan bliver bjergene dannet, hvor gamle er de her bjerge, vi nu står og kigger på, hvornår er de blevet dannet, hvad er der i dem, og så selvfølgelig så er det også relevant på grund af bladernes bevægelse. Det bevæger sig hele tiden, og det vil altid bevæge sig, det har altid bevæget sig. Så altså, verden den er i konstant forandring. Selvfølgelig er det ikke noget vi oplever selv, fordi det tager så lang tid, men det er i konstant forandring, og vi kan se det på jorden. Ikke i løbet af en levetid, men på grund af forskning kan vi se, hvordan det har set ud i gamle dage ved at lave nogle beregninger på nogle satellitbilleder og noget. Og altså lidt tidligere, der var der så en fyr, der hed Alfred Wegener, som var en naturvidenskabsmand, og han havde en teori om, at kontinenterne bevægede sig. Hans problem var, at han kunne ikke rigtig bevise det dengang. Hans teori var baseret på, at han havde fundet nogle fossiler og noget af dyr og planter i Sydamerika og i Afrika, som altså var det samme, og deres æg kunne ikke tåle saltvand, så det kunne ikke være blevet transporteret over Atlanterhavet. Og derfor kunne han sådan, altså, finde ud af, at det er sat sammen en gang. Samtidig var der nogle skurstriber fra nogle moræner og noget fra istiden, som viste, at det ligesom, altså det var det samme fra samme is. Man antog, at det var fra samme is, i hvert fald, at der var blevet lavet de her skurstriber i blandt andet Sydamerika og Afrika. Og hvis det skulle have været, ikke have siddet sammen, så skulle det have gået hele vejen hen over ækvator, så man antog, at det havde sat sammen. Men han kunne ikke bevise det, og der var ikke rigtig nogen, der troede på ham. Og det blev først, altså det var først, da man kom med teorien om pladetektonik, at man fik et grundlag for, hvordan kontinenterne skulle bevæge sig. Og det var først der, man virkelig tog det alvorligt med, at de rent faktisk bevægede sig, kontinenterne. Før det der tænkte man, nej, det passer ikke. Men da man kom frem med den der teori om pladetektonikken, så gik det op for folk, at det bevægede sig rent faktisk, kontinenterne. Og når vi nu snakker om pladetektonik, så kan vi komme ind på, at der er 3 forskellige former for pladerender eller pladegrænser. Der er den destruktive heroppe, hvor de bevæger sig ind mod hinanden. Den ene, det vil så blive presset op over den anden, og den anden vil blive presset ned i astenosfæren. Og det er blandt andet her, at der vil blive dannet foldebjerge, fordi de vil blive presset ind mod hinanden, og der vil blive skubbet op, og der vil blive lavet nogle foldninger her, så der vil blive lavet de her foldebjerge. Hernede ser vi en konstruktiv, eller en illustration af en konstruktiv pladerende, hvor det ligesom går fra hinanden. Her vil den ene også glide, altså der vil de glide væk fra hinanden. Og det sker blandt andet ved den midtatlantiske ryg, hvor det altså hvor pladerne de fjerner sig fra hinanden, og der hele tiden strømmer noget magma op, som skaber den her midtatlantiske ryg, altså den her bjergkæde ned gennem Atlanterhavet.
Og til sidst hernede, der ser vi en bevarende pladerand, eller en transformerende pladegrænse. Og det sætter også sine spor i landskabet. Når nu de her plader, de glider op ad hinanden, altså de, når de kører op ad hinanden, så vil der blive skabt nogle spændinger i jorden, som til sidst vil blive udløst, og der vil ske et jordskælv og en forkastning. Og det har vi et eksempel på her, hvor vi ser de her togskinner, som selvfølgelig er gået lige ud. Men så er der, på grund af pladegrænserne, eller en transformerende pladegrænse, så er der sket den her forkastning. Så fra at ligge her, så er jorden kommer til at ligge herhen, så vi kan se, at det er faktisk ret meget, der kan ske på sådan en enkelt forkastning. Det er et ret langt stykke, det kan bevæge sig. Og vi kan se her, Himalaya for eksempel, den er dannet her, ved at Indien kommer hernede fra. Det var ikke altid så fast i Australien. Den indiske plade kommer herop, eller ikke Australien, Asien hedder det selvfølgelig. Den indiske plade kommer herop, rammer ind i Asien, presser op af en destruktiv pladerand. Så bliver der lavet nogle foldninger og nogle forhøjninger her, og Himalaya bliver skabt. Det samme herinde med Andesbjergene, hvor pladen her, den skubber sig ind under den sydamerikanske plade. Og fordi det her det er en oceanbundsplade, så er den tungere, så den går ned under. Og der er derfor skabt en dybdegrav her lige ude for Sydamerikas kyst. Og så ligger Andesbjergene herinde. Ja, og igen præcis det samme med den med Stillehavspladen og den nordamerikanske plade, der støtter ind i hinanden her og skaber Rocky Mountains. Og så kan vi også se her, at der går en pladerand hele vejen ned igennem Europa her, eller Atlanterhavet. Og det er så en konstruktiv pladerand. Her kommer der hele tiden ny magma op, og der er den her midtatlantiske ryg, der stort set følger pladegrænsen her. Og vi kan se, at Island, den er blevet dannet her ved den her konstruktive pladerand. Men der er så også nogle hotspots og noget heroppe, som gør, at der kommer endnu mere magma op fra undergrunden. Og derfor skaber den her ø. Så der er både skjoldvulkaner og keglvulkaner og det hele på Island. Ja. Man mener så, at der er de her, den hedder Wilsons cyklus. Og vi mener, der er en åbningsfase, en stagnationsfase og en lukningsfase. Åbningsfasen kan vi se her ved Atlanterhavet, hvor de to plader går fra hinanden, og altså Atlanterhavet udvider sig. Og lukningsfasen, den kan vi se hernede ved Afrika, som bevæger sig op mod Europa og Asien, og om nogle milliarder år, så vil der ikke være noget, der hedder Asien, eller være noget, der hedder Middelhavet mere. Stagnationsfasen kan vi se ved Stillehavet. Der sker ikke sådan det hele store. Altså det står stille. Det er i stagnation. Og Himalaya, den er som sagt blevet skabt ved en destruktiv pladerand. Det er foldebjerge. Og man opdeler bjergene i 3 kategorier. Der er foldebjerge, der er altså også kaldet nye bjerge, og så er der modne bjerge og gamle bjerge, som også bliver kaldet grundfjeldsskjolde. Og Himalaya er så som sagt et foldebjerg, og det er blevet dannet ved, at den indiske plade er tørnet op mod den eurasiske plade op ved Asien, og så har dannet den her destruktive pladerand, hvor der er sket en foldning. Og man kan sige, at det er blevet dannet ved en efterlukningsfase, fordi efter at Indien er tørnet sammen med Asien deroppe, og har altså lukket det hav, der var derimellem, så er det blevet ved med at presse ind og har skabt de her foldninger, som så er blevet til Himalaya. Og grunden til, at der er de her unge bjerge og modne bjerge og gamle bjerge,
Altså de unge bjerge, det er dem, der, hvor foldninger de har skubbet jorden op. Og grunden til, at de så ikke falder ned igen, det er fordi, der er tyngdekraften, der presser dem nedad selvfølgelig. Og så er der en opadrettet kraft, der er lige så stor som tyngdekraften. Når det så bliver, slæbet på det, altså det bliver eroderet, så vil det selvfølgelig miste noget af massen. Og til sidst så vil den opadrettede kraft være større end tyngdekraften. Og det der nu ligger under jorden, vil komme op over jorden. Grundfjeldsskjoldene, de er steder som Norge, der er det sket det, at der er forsvundet så meget, at der er eroderet så meget af bjerget, og der er så kommet så meget af bjerget op fra undergrunden, altså at den er opadrettet kraft og den nedadrettede tyngdekraft, det er lige igen. Så der sker ikke mere der. Det er simpelthen, sådan er det bare. Og hvis vi kigger på den geologiske opsplitning af Pangea, så har vi Pangea her, det store superkontinent, hvor alle kontinenterne de hang sammen i et. Se Europa, Nordamerika, Sydamerika, Afrika. Og her, det er så et billede fra, hvordan det så ud for 50 milliarder år siden. Og vi kan se, at Afrika, den er noget længere nede, der er noget bedre plads mellem Afrika og Europa. Europa og Asien hænger ikke helt sammen. Indien hænger ikke sammen med Asien. Australien er længere nede. Antarktis er godt grønt oppe i toppen. Grønland er også grønt. Sydafrika, eller Sydamerika og Nordamerika hænger heller ikke rigtig sammen. Og Asien og Australien er utroligt tæt på hinanden her også. Og vi kan så se nu, Antarktis er blevet den her isørken, og det samme med Grønland. Nordamerika og Sydamerika er kommet meget tættere på hinanden. Afrika er kommet væsentligt tættere på Europa og Asien. Asien og Europa hænger sammen nu. Altså vi kan se, at Afrika den bevæger sig op mod Europa og Asien. Australien bliver sådan cirka hvor den er. Har også bevæget sig lidt opad. Men det mest væsentlige vi kan se, det er at Afrika bevæger sig op mod Europa og Asien. Så kan vi også se at Nordamerika og Sydamerika bevæger sig væk fra resten af kontinentet. Altså et billede af hvordan man mener det vil se ud om 50 milliarder år. Vi kan se Nordamerika, den er ved at være drejet hele vejen hen og ramt Sibirien herhen. Afrika er tørnet ind i Europa og Asien, så Middelhavet er væk. Antarktis er på vej op igen, det er ved at blive grønt igen. Og ja, altså det bevæger sig ind mod at blive det her store kontinent. Og vi kan se her, om 250 milliarder år, mener man faktisk, at det store kontinent næsten vil være det. Nordamerika og Sydamerika vil være gået i et, altså det vil være tørnet ind i Afrika og Europa herinde også. Det sidder sammen med dem. Antarktis og Australien sidder sammen og er på vej op mod resten af kontinenterne. Så der vil igen komme det her superkontinent, Pangea.